alle sammen. Jeg har lavet sådan en lille regneark, fordi jeg er en nørd, det kan jeg jo ikke gøre for. Hvad hedder det? Det er meningen, at det skal bruges til at maksimere vores gains på de forskellige telegramspil. Og jeg ved ikke, hvor mange I er med, men jeg er efterhånden med i en del. Det er ikke alle sammen, man kan bruge det her regneark med, men jeg ved for eksempel den her Fartab, der kan vi bruge det. I Fartab, hvis man bruger det der telegramspil, så er der nogle forskellige dyr, man kan købe til forskellige priser, og de har forskellige effektivitet. Og frem for at sidde og regne det ud i hovedet, eller måske tage noget, der er mindre end 100% effektivt, så har jeg lavet den her liste over dyrene. Så i stedet for at gætte sig til, hvad for dyr, der er mest effektivt, så har jeg bare lavet sådan en formel, som gør, at i den her kolonne, der viser den med stor fed rød skrift, hvad for dyr, der er mest effektivt. Det her det er selvfølgelig regnet ud på baggrund af der, hvor jeg er nået, men det I gør, det er, at I skriver den pris, I har lige nu på hver af jeres dyr, og så vil den så ændre det med den effektivitet, det er, og efterhånden, som når I køber dyr, så skifter den. For eksempel, lad os sige nu her, at jeg køber min far Sune, eller hvad vi kalder den. Den koster, hvad koster den, de der, hvor den henne? Jeg kan ikke se den, 758.170. Så den køber jeg en af nu her på min telefon. Bingo, bongo. Og så opdaterer jeg den, fordi nu koster den 833.900, hvad står der her, 87. Bingo. Så kan I se, så skifter den, så det næste mest effektive dyr, jeg skal købe nu, det er Farligator, og så videre, og så videre, og så videre. Og sådan kører det. Indtil videre har jeg lavet listen her over 3 spil, Fartab, X-Empire, og så har jeg fundet et, der hedder City Holder. Jeg ved, der er referrals i dem alle sammen. Hvis jeg har lyst til at være med, så må I gerne signe op under mig. Det vil være fint, men ellers så, hvis I er der allerede, så er det super. Men det her, det er måden simpelthen, jeg gør det nemt for mig selv, og maksimere de her spil på. Lige en ting med den her City Holder. Jeg er jo ikke nået super langt, så der kan også være bygninger, som I har, som jeg ikke har endnu. Så kan I selvfølgelig skrive dem ned. Jeg har skrevet her, om det er en city building, om det er commercial eller residential, eller hvad det er. Og der skriver I bare længere ned her i listen. Der skal man lige opdatere, men altså det kan jeg hurtigt vise. Det kan godt være, at det skal laves til en anden video. Men umiddelbart så kan det laves, og alternativt så kan jeg også sagtens bruges til at lave nye lister. Jeg synes, det er super fedt det her, og jeg håber, det er noget, I kan bruge til at maksimere jeres spil, så lad os gå hen og få maksimalt ud af de der airdrops.